Det er sådan her, bredden er på transportløberne cirka. Okay. Okay. Og så kører bag ved hinanden, i stedet for ved siden af hinanden, ikke? Så er der bedre plads. Ja, det er først, når vi skal hjem. Ja. Vi kan da godt. Ja, vi kan godt. Jeg pudsede den op. Og så holder vi bare mod venstre hernede ved liften, der skal vi til venstre igen, ikke? Ja. Ej, var det bare det? Ja, så skal vi herned af, så skal vi ned til venstre, ikke? Den er der meget bredere her. Ja, her er den meget bredere. Hvad? Vi holder til venstre dernede, skal man ned, ikke? Og så kører man lige ned her, der fortsætter man igennem træerne dernede, i stedet for at dreje ned mod højre. Ja. Og når vi så kommer derover, så skal vi ligesom til højre af en transportløjpe. Er der ikke en af de voksne, der kan køre for? Jo, kan du så køre bagstopper? Ja. Du kender vejen. Yes. Nej, men I følger bare efter mig, ikke? Så skal vi ned dernede ved det skilt der til højre. Ved det gule skilt dernede, der skal vi... Det er orange skilt. Ja. Ja, der skal vi ned til højre. Vi skal... Jeg kan lige køre ned til der, hvor... Jeg kører lige dernede til, hvor vi skal ned til, ikke? Drej hele vejen. Halvmåne, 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 halvmåne. Yes! Så skal vi ned ad den her. Det er den der transportvej, der kører ned under gondolen, ikke?
er meget forskel på. Nej, der er ikke så meget forskel, vel? Mest fordi den er tynd, tror jeg, den er blå. Ja. Så den er sværere. Ja. Den der, den er sort. Den er sort. Det var der, far kørte ned over den første dag, ikke? Og jeg blev lidt træt i benene. Fordi det var helt blå is. Og det her nede, det er også sort. Er det? Ja, den der nede er også sort. Ej. Hvad? Nej, det hang derovre. Det er derovre, ja. Men den er... Nej, vi skal... Vi skal lige ud. Ja, vi skal... Vi skal bare den her vej ned, ikke? Og så hernede, der kommer sådan en skarp venstresving, så der skal I huske at tage farten af inden det, ikke? Okay, kører du forrest? Og så skal vi bare rundt til venstre her. Yes. Det er det her, I kan se op på gondolen, når vi kører op. Det er bare helt nede. Jo. Den vej nede. Ja, det er super smart, det der. Det er ham der, han er bare en spade, mand. Så ligger han og kører lige imellem. Det var en, han kører også ind. Ja. Er du okay? Ja, jeg kan godt køre. Ja, han kører også ind i en meget, han er. Jo. Jeg tænkte, jeg kunne godt lige tænke mig at prøve at komme over og se, om det var nogle af dem, jeg kendte over på banen. Ja, det skal man. Jeg kunne godt lige tænke mig at prøve at se dem, der trænede derovre, om det var nogle af dem, jeg kendte. Men hvis I bare kører ned der. Okay. Yes. Okay, jeg kører bag jer hele tiden. Ja. Så I kører fast.
Så er vi snart oppe på toppen af Børnebakken. Nej, jeg skal lige til at falde. Ja. Og så rejser jeg mig op igen. Ja. Hvad skal vi nu? Vi skal bare fortsætte nedad. Okay. Kommer vi så ned til Børnebakken? Ja, så kommer vi ned til den store Børnebakke nu. Prøv at, vi er nede fra toppen af Børnebakken. Lige hernede, der er toppen af Børnebakken. Ja, så tager vi bare den børnebakke ned, ikke? Så er I faktisk kørt hele vejen fra top til bund. Hvad siger du, Mosen? Ja. Ja, den er egentlig på den anden side. Det er stort set det samme, ja. Ja. Det er det grønne skilte. Det er dernede, vi skal, ikke? Yes. Når du er næsten helt nede, må du komme ind, okay? Du tager bare fart på. Ej, det skulle krikke, der var lige ved at fælde my.
Ja, hvad? Ja, det er så dumt at stå der lige oppe på kant. Ja. Du var også lige ved at fælde en my der. Ja. Du kørte lige ind foran hende. Den er sikkert halv to, kunne jeg forestille mig.